Hej Anne. Jeg vil lige lave en hurtig disclaimer først, at vi har nogle håndværkere ovenpå, så det kan være, der kommer et par klip i den her video, fordi det larmer rigtig meget. Det kan være, der hopper frem og tilbage, men det bliver forhåbentlig ikke alt for forvirrende. Jeg har valgt opgaven om riget i midten, hvor vi her møder 5 bilag, der alle sammen ligger fra omkring 49 til 68, altså efter Mao Zedongs indtrædelse i Kina. Og jeg har lavet 2 problemstillinger. Den ene lyder, den første lyder, hvordan fremstiller Mao Zedong selv den kinesiske revolution, og hvordan stemmer denne fremstilling overens med det store spring fremad, en beretning om kannibalisme, hvor jeg vil bruge bilag 1 og 2. Og den anden problemformulering lyder, hvordan retfærdiggør Mao og Kommunistpartiet vold, censur, social kontrol i kulturrevolutionen, hvor jeg vil bruge 3, 4 og 5. Og hvis vi bare starter med problemstilling 1 og tager udgangspunkt i bilag 1, så er det jo Mao Zedongs tale her fra 1949 på den himmelske fredsplads i Beijing til det kinesiske folk, som jo er klart præget af et idealistisk historiesyn, fordi det ligesom fremhæver en masse idéer, visioner og ideologier. Altså han snakker om militær og arbejdspladser og alt det nye de skal gøre i Kina for at skabe en bedre fremtid. Og det er jo det der skaber et idealistisk historiesyn. Og hans tale følger derfor også en klassisk fremskridtsfortælling, hvor han ligesom fortæller, at det gamle Kina var et Kina fyldt med kaos og fattigdom, men nu kommer det her fremskridt i form af kommunismen. Så jeg ved ikke, om man så også måske kan diskutere, om det er en smule præget af et marxistisk historiesyn på baggrund af det. Og han bruger også historien som identitetsdannelse ved at ligesom tale om Kinas lidelser førhen og skaber ligesom et vi med at tale om vores lidelser, danne et fælles traume og forener ligesom Kina på den måde. I dag er det store spring fremad en beretning om kannibalisme, som er Wei Yinghengs ligesom historie og kritik af Mao Zedongs kampagne af det store spring fremad. En historie om hans besøg til en by, der ligesom var helt udsultet og nærmest så død ud, og hvordan en naturkatastrofe, der var svunget ind over byen, havde udsultet alle mennesker, og havde simpelthen gjort, at de blev nødt til at bytte børn og begynde at spise hinandens børn for at overleve. Men den her naturkatastrofe viser ikke at være særlig naturbaseret, men nærmere et resultat af Maos ekstrem industrialisering af Kina, og kan derfor ses som præget af en eller anden form for erindringspolitik, fordi Maos regime ligesom forsøger at kontrollere den kollektive hukommelse ved at dække over den her sultkatastrofe med naturkatastrofer, selvom det var en menneskeskabt.
politik. Jeg håber kraftedeme ikke det her, men som svar på det, så er Mao ligesom Maos retorik og Maos tale her er jo så stærkt bæret af det idealistiske historiesyn, hvor han ligesom snakker ind i det her fremskridt og hans fremskridt for Kina og hans ideologi og lederskab for kommunismen driver stærkt den her tale. Hvorimod Wei Jinping taler meget brutalt om Maos konsekvenser af hans ekstreme udnyttelse af Kina, og bruger et meget kritisk historiesyn på vildt, at den er præget af meget kritisk historiesyn, og står ligesom i stærk kontrast til Maos optimistiske billede af kommunistrevolutionen. Den kinesiske. Min anden problemformulering lyder jo så, hvordan retfærdiggør Mao og Kommunistpartiet vold, censur, social kontrol i kulturrevolutionen. Og der vil jeg bruge bilag 3, 4, 5. Og hvis man starter med bilag 3, som jo er den er 16-punkts program, det er dokument, som i 66 blev hesteindkaldt af centralkomiteen i Kommunistpartiet, så er det jo et dokument, der virkelig viser Mao og Kommunistpartiets retfærdiggørelse af vold og social vold og kontrol på Kinas samfund, og hvordan det virkelig bygger på en idealistisk og marxistisk historiesyn i form af undervisningsreformer og anti-intellektualisme, men også ligesom massernes rolle i den her revolution. Det at arbejdere og andre alle folk i samfundet ligesom opfordres til at bekæmpe højreorienterede borgere, legitimerer jo virkelig volden fra kommunisternes side. Og det her dokument er jo så også præget af en fremskridtsfortælling, hvor kulturrevolutionen fremstilles som et nødvendigt skridt mod et bedre og mere socialistisk Kina. Og bilag 2 er jo så et billede af en mand, der hedder Ren Zhongxi, der bliver offentligt anklaget og udnyttet. Og det er jo så også et symbol på vold og brugen af et ikke-fysisk erindringssted. Fordi offentlige afstraffelser bruges til at skræmme andre og former for kollektiv erindring. Mao bruger ligesom erindringspolitik til at skabe en fjernbilledfortælling, hvor de forkerte idéer og personer skal miskritiseres foran hele befolkningen og ligesom udskammes. Så der bliver erindringspolitik og ikke-fysiske erindringssteder ligesom også brugt til at retfærdiggøre den her form for udnyttelse og vold. Og til sidst, men ikke mindst, har vi jo også bilag 5, som er et udtalelse, et statement, fra politichef Xi Fushis. Ja, det ved jeg sgu ikke lige, men fra 66, hvor han jo også ligesom direkte opfordrer til vold, eller i hvert fald siger, at hvis kinesere dør, så er det ikke politiets skyld. Vi hører i hvert fald direkte, hvordan regimet ligesom giver grønt lys til den her vold. At hvis folk bliver slået ihjel, så er det, og staten er bevidst om det, så er det sådan set ligeglad. De bevidst udlader det. Ja. Og hvad er der mere at sige om det?
Øhm, det er et udtryk for en strukturfunderet forklaring, har jeg skrevet. Jeg vil jeg vil mene, at det Mao og partiet brugte ideologi og propaganda til at retfærdiggøre vold og censur under kulturrevolutionen. Det har vi jo set igennem de her bilag, og de skabte fjendebilleder og styrkede folks historiefortælling og brugte historien politisk til at bevare magten. Og ja, det synes jeg konkluderer det rimelig godt. Tak.